Hej, jeg hedder Daniel, og i dag vil jeg forklare jer, hvordan vores skadesafdeling virker. Det er træls at få en skade, men når det sker, står vores skadesafdeling parat til dig fra første sekund. En ny skade har høj prioritet for os og skal sættes korrekt i gang med det samme. Skadesafdelingen modtager information, registrerer skaden og opretter sagen hos os og forsikringsselskaberne. Når en skade er korrekt oprettet, så går den direkte videre til sagsbehandlingen. Her består vores arbejde i at opdatere sagen hurtigst muligt, at indhente manglende dokumentation og at sikre, at den information og oplysninger, vi modtager fra forsikringsselskaberne, er korrekt. Vores vigtigste opgave som forsikringsmægler er at sikre, at vores kunder får den hjælp eller erstatning, som de er berettiget til i henhold til forsikringsdækningen. Nogle gange føler kunder, at vi rykker lidt meget med dokumentation, men det kan vi kun af én grund, for at hjælpe dig bedst muligt. Manglende dokumentation kan betyde, at en sag går i stå eller ender bagerst i køen. Når vi følger op, er det for at sætte skub i processen og sikre, at en skade bliver repareret uden unødige forsinkelser. Hos os har kunder adgang til en dedikeret skade- og kundeserviceafdeling, som følger en sag fra start til slut. Vores skadesafdeling sørger for, at en skade ikke bare bliver registreret, men følger aktivt op på den gennem hele forløbet. Hos os handler det ikke kun om forsikringer. Det handler om at være der, når det virkelig gælder.